Nu skal vi så høre om menstruationscyklusen ved kvinder. Og her der har vi kan starte hernede, og der har vi æggestokkene herinde i begge sider, og æggelederne i begge sider også. Og i midten har vi så livmorsmusklen. Og hvis et æg bliver befrugtet, så går det igennem her og sætter sig fast. Og derfor bliver der dannet der vil vokse en moderkage, hvor fosteret så vil være i, hvis man så bliver gravid. Hvis der så ikke sker en befrugtning, så vil ægget bare løbe direkte igennem, og man vil få menstruation igen. Og herover kan vi se, hvornår ægget bliver modnet, og de ikke laver et ekstra æg. Det skal vi så høre lidt mere om nu. Vi starter derfor i hjernen, hvor vi har hypotalamus, som udskiller hormonet G, N og RH, og det hormon styrer så FSH, som er det follikelstimulerende hormon, og LH, vi kan se her, som er det livstilstuerende hormon. Vi kan så starte med SFH, og det starter med en koncentration i blodet, hvor blodet bliver udskilt fra hypofysen, og hypofysen ligger også i hjernen lige under hypotalamus. Og her kan vi så se, at der kommer mere og mere SFH ud i blodet. Og det gør der, fordi at vi kalder jo SFH det stimulerende follikel, og det stimulerer så follikler. Og en follikel, det er et lille umodnet æg lige her. Og imens der bliver igangsat FSH'en, så vokser ægget her og bliver større. Og man kan også se ægget man kan også se, at der kommer små støtteceller til ægget. Nu kan vi så se heroppe, at SFH falder igen, og det gør det, fordi at follikelcellerne udskiller østrogen, som også er et kvindeligt hormon. Og østrogen, det har en negativ feedback på SFH, så der kan man så sige, når østrogen stiger, som det gør her, så falder SFH, og det gør den her. Når der cirka er gået 14 dage, man kan se dagene hernede, så siger vi 14 dage, så er folliklen blevet så stor, den er her, at den brister, og der kommer en æggeløsning. Men før at der kommer en æggeløsning, så skal vi have koncentrationen LH med, som var det som var det livstilstuerende hormon. LH, det bliver også udskilt fra hypofysen i hjernen. Og LH har faktisk en positiv feedback. Du kan se, at den stiger meget kraftigt, og har en positiv feedback, som betyder, at når noget stiger, så stiger noget andet også. Og i det her tilfælde, der er det østrogen, det stiger her, og østrogen får så LH til at stige også. Hvis man så skal blive gravid, så skal der så skal ægget så frigives hernede, og så skal den allerede her i æggelederne møde sædceller. Der er chancen for at blive gravid er størst lige efter
æggeløsningen. I kan også se hernede, at jo mere østrogen der kommer, jo mere stiger livmoderen, eller den øger jo mere livmoderen her. Når ægget så er frigivet, så er vi herovre, så bliver follikelcellerne gule. De kaldes det gule legemer, og det gør de, fordi at de udskiller østrogen og progesteron, som også er et kvindeligt kønshormon. Progesteron det stiger, fordi de gule lemers produktion sker, altså fordi det her sker, og progesteron det udskiller en slimprop, og den er så med til at holde cellelageret i livmoderen. Nu kan der så ske to ting. Der kan enten komme graviditet, og så forsvinder de gule lemmer helt, og det vil sige ingen østrogener inde på progesteron, og hvis de forsvinder eller falder, så kan slimhinden ikke opretholdes, og derfor vil der så komme menstruation igen. Det skal der jo helst ikke ske, så vi håber, at der kommer et befrugtet æg, som sætter sig fast hernede, som så sender et hormonstof tilbage, og fortæller ligesom de gule lemmer, at de skal blive, og de bliver så et godt stykke tid. Men hvis de så forsvinder, så vil der jo ske en menstruation igen. Så kan vi så se, at hernede østrogen falder lidt igen, og dermed bremser FSH'en. Og det sker så, når så sker det, at der ikke er mere østrogen, så stiger FSH'en jo, og så starter cyklusen forfra igen.